Men som sagt, det er de allersidste øjeblikke, inden regentparret om et lille øjeblik altså træder ind. Det gør de her, og når de er på plads, kan forestillingen begynde. Det var ikke regentparret, det var en lille besked. Det var programmet. Det var programmet, ja. Man kunne jo have troet det, når nu døren gik op. Men her var i hvert fald program til alle gæsterne. Jeg vil gerne sige med hensyn til det diadem, som dronning Anne-Marie bærer. Det har en morsom historie i det, at det var en bryllupsgave fra visekongen af Egypten. Og det var ikke et diadem, der blev tabt. Det var bare en bakke i baggrunden. Til det dronningens mor. Men du fortsætter bare. Det er godt at kende de der egypter. De giver gode gaver, vil jeg sige. Dem har vi flere af dem i Danmark. Som man måske bemærkede i kongelogen, så var der en tom plads på den række, hvor prins Joachim sidder. Det er jo fordi, som vi har været inde på et par gange, at hans hustru, prinsesse Marie, er højgravid og derfor ikke deltager i aften. Det er oppe over. Som de siger. Så kommer der lys på kongelogen, og så kan festen begynde. Deres Majestæt, Deres Kongelige Højheder, mine damer og herrer. Velkommen til denne festforestilling i anledning af Hendes Majestæt, Dronning Margrethe, den anden af Danmarks 40 års regeringsjubilæum. Det er 40 år siden Hendes Majestæt, ung, smuk og klædt i sort, fra balkongen på Christiansborg proklamerede, at udføre mit værv som Danmarks dronning, det skal være mit livs mål, og deri vil jeg lægge al min flid og al min kraft, så hjælp mig Gud. 40 år på tronen er gået siden da, og vi, Ditte, jeg samt alle aftens medvirkende kunstnere, håber i nogen grad også på højere magters hjælp, når vi i aften skal gennemføre en festforestilling, som forhåbentlig er en dronning værdig. Lad os tage et kig på, hvem vi blandt andet kan møde på scenen i aften. Alle disse kunstnere og mange flere er med os her i aften i DR's koncertsal, hvor vi er sammen med Hendes Majestæt og hendes familie, men også med kongelige fra hele Europa. Vi har repræsentanter fra det norske, det svenske og det græske kongehus. Så alt i alt bare de 1537 nærmeste. Regeringen, de er her selvfølgelig også. Der er jo tale om en hel del relativt nye ansigter, som nu prøver at sidde på de gode pladser. Ja, men så er der til gengæld også nogen, der er blevet rykket rigtig langt tilbage og har taget teaterkikkerten med. Hej, Lars Løkke. Hej. Vi ved godt, at der kan være meget at holde styr på i aften med alle de navne og alle de ansigter, og derfor har vi som et lille stykke ekstra public service kreeret dette skilt, som præcis viser, hvem der sidder hvor. Sådan så skulle den være på plads. Vi skal i gang. Vi skal have skudt den musikalske side af sagen i gang. Vi åbner med dronningens indtogsmarch af Hector Berlioz. Fremført af DR Symfoniorkestret, DR Koncertkoret og DR Pigekoret. Alle sammen under ledelse af aftens dirigent, Markus Littinen.